Launch sequence. En 11-årig pige har fået målt den højeste IQ nogensinde. Og så blev det forbudt for børn at købe drikke med koffein og sukker. Den kan noget, men stadig lort. Velkommen til Ultrasnyt, programmet, hvor du skal gætte, hvem af os to, der har en historie, der er baseret på en sand nyhed. En 11-årig pige fra England har taget en IQ-test, og hendes resultat på 162 er den højeste målte IQ nogensinde. Det lyder utroligt. Børn, de plejer at være ekstremt dumme. Ja, for pokker, men altså ikke hende her. Nu skal du møde Rebecca Østvand, som selv mærker udfordringerne ved at være ekstremt intelligent. 10-årige Rebecca Østvand er Danmarks klogeste barn med en IQ på 158. Hold da magle. Hej, skat. Hvad så? Mor, gå ud. De voksne er så dumme. Verden ville være meget bedre, hvis der kun var børn på jorden. Men bare rolig. Jeg har en plan. Rebeccas værelse er ikke helt almindeligt. Hun har nemlig bygget sit eget hemmelige laboratorie, hvor hun kan lave videnskabelige eksperimenter i ro og fred. I et forsøg på at hæve verdens gennemsnitlige IQ, vil Rebecca lave et missil, som kan udslette alle voksne på planeten. Launch sequence. 10, 9, 8, 7, 6. Rebecca, hvad er det her for et sted? Hvad har du gjort? Er det en raket? Nej, det er ikke. Nej, det er ikke nogen raket. Der er ikke Rebecca. Nej. Kom her. Nej, kom her. Kom her. Nej, mor, jeg er ikke færdig. Jeg er ikke færdig. Hvad sagde du? Du kunne godt tage redning af selv. Holder du af sodavand og energidrik? Ja, så skal du skynde dig at købe den. For som et led i dannelsen af en ny regering, har støttepartierne stillet et ultimativt krav om, at børn under 16 år ikke længere må købe læskedrikke med koffein og sukker. Efter der ikke længere må sælges koffein og sukker til børn, vil Kasper Basse på 54 år opfinde en helt ny læskedrik. Coca-Cola, Red Bull, Monster Energy, de kan ikke sælge deres produkter længere. Derfor er der med at være first movers og finde det nye, som de unge vil bælge i sig, når de har spillet Fortnite i 10-12-30 timer. Så vi kan få det der. Det er ikke første gang, Kasper kaster sig ud i projekter til børn under 16. På et tidspunkt læste jeg en avis, at børn helt ned til 8 år skulle lov til at købe cigaretter. Derfor lavede jeg den her. Så viste det sig, at aviserne havde lavet en aprilsnar. Jeg tabte en formue. Det er meget vigtigt for mig at lykkes den her gang. Utrolig vigtigt. Jeg vil faktisk gå så langt at sige, at jeg vil give min højre arm. Eller ikke min højre arm. Hans højre arm. Kom med den højre arm. Kom. Godt. Hvad har du lavet her? Hold kæft. Jeg prøver selv. Det var lort. Den kan noget, men stadig lort. Det var den værste. Hvad er det her? Det er bare mit vand. Nej. Det er ikke bare vand. Det er gamervand. Gå derover og klap med mig. Jeg har gjort det. Klap. Jeg har gjort det igen. Passer det, at en 11-årig pige har scoret det højeste resultat nogensinde i en IQ-test? Eller bliver det forbudt for børn under 16 år at købe læskedrikke med koffein og sukker? Det har du nu et kort øjeblik til at overveje. Er det blevet forbudt at sælge koffein og sukker til børn? Eller er verdenshistoriens højeste IQ blevet målt hos en 11-årig pige? Den sande historie er... En 11-årig pige har fået målt verdenshistoriens højeste IQ. Nå. Der er altså en engelsk 11-årig pige, der har slået verdensrekorden i IQ-test. Tara Sharifi har en score på 162, hvilket er 2 point højere end Albert Einstein og Steve Hawking. Det gør hende til verdens klogeste menneske. Det var alt for Ultrasnyt i denne omgang. Vi håber, du vil se med igen i næste uge. Husk, at du kan se meget mere Ultrasnyt, hvis du bare klikker på kassen lige her.